Hej så alle sammen og velkommen til en episode, hvor vi spiller lidt mere Pixelmon inde på en server her. Det skulle lige tænke lidt mere over, men det er lidt mere det er en særlig episode for mig, fordi nu tror jeg nok, jeg vil kunne få min chimchar til at udvikle sig. Det var en rigtig god episode for mig sidste gang. Ja, det er lige lovlig god episode for dig. Ja, Og der er en Pokéball herovre. Videoen, det er fordi, der sker noget for mig. Jeg har fået en vandsten. Jeg kan ikke bruge den vandtype godt nok. Jeg kan knap ikke samle den op. Men det skal jeg jo i stedet derovre, så... Skal I bare lige få den levelet op? Sidste episode fik vi et udviklet Charmander til Charmeleon. Og den der Twerk-ting, Twerk skal det kalde, den fik jeg ikke gå. Så ja. Ej, så... Jeg glemte at bruge watergun. Det er mest effektivt her. Prøv lige at gå ind på computeren, det er mega nice. Er det... det lægger for mig lige nu. Ja, det lægger for mig. Jeg bliver nødt til væk. Flygt fra læggen. Det er simpelthen nogle områder, som man lægger. Jeg tror ikke, det er fordi, der er så mange bærlige her. Jeg er helt nede på 8 fps. It's no time, it's Pokémon. Nå, men... Er det her is? Jeg tror sgu det er is. Ja, det er det nu. Og den ser is ud. Det ser pænt mærkeligt ud. Det ligner sådan lidt nogle af de der gyms der egentlig. Okay, er der ørken på... Okay, Pokéball. Jeg fandt en Pokéball. Det er ørken. Dragon... Skov... Drageskæld fik jeg. Okay, min chimchar... men altså... Jeg er en som Markus. Jeg skal klare sig. Hvornår smart? Jeg vil så sætte lige den her tekstpack med kaktus egentlig. Hvordan ser det ud? Det ligner næsten den der Pokémon, der er med... Kom her. Lad være. Jeg skal udfordre dig, Charm. Ej, jeg tror faktisk, okay, jeg skal prøve. En Charm er bare. Når min er udviklet sig... ikke det der med skærmen igen. Nej. Hvis man er ikke så god til at lave en skærm med bedre, det kan det også. Jamen altså, nogle gange bugger det bare med skærmen, så... Ej, det var en dårlig stemme til, hvad den lige kan med. Men det er simpelthen bare blinke. Du må gerne have god dag. Tak. Jeg vil lige bruge min one-hitter. Jeg tror, jeg skal gøre match up. Nej, det gør jeg ikke. Starly, den kan vi godt nok. Hvis jeg overhovedet kan ramme den. Som jeg selvfølgelig ikke kan. Jeg er god til at ramme. Om jeg er god til at ramme Pokémon? Jeg kan ikke... Nej, jeg er god til at ramme. Nå ja, du er den bedste af os to. Jeg tror ikke, det er fordi, det lægger lige nu. Den bare sådan undvig skills her. Nej. Ved du, jeg spiller min tid på dig. Jeg går bare hen til den her. Den er godt nok meget stærkere end mig, men jeg tror godt, jeg kan nedlægge den med alle mine Pokémoner. Nå, men den gider jeg heller ikke. Den kan jeg heller ikke ramme. Den er langsommere. Kan jeg? Yes! Hvis den one-shotter... Nå. Det gjorde den. Jeg fandt ud af noget. Det gjorde den. Så det bye. Jeg gider ikke kæmpe med dig alligevel. Kan du det, daddy? Sådan der. Nå, jeg skal lige tjekke computeren, som du sagde.
Hvorfor er det egentlig så sådan nu, at du får altid sådan nogle der Pokémon, der bare er højt level? Så jeg tænker bare sådan, nå, der er en den der Pokémon, der får start sådan senere nogle bedste episoder. Så siger jeg, hvorfor ikke bare prøve at fange den? Så fanger jeg den sgu. Men det er bare sådan noget. Jeg giver dem der ret der sagde, at du var en hacker. Ja, jeg kan bare folk ikke lige bare. Jamen, det er fordi, at Markusen var heldig i en kamp, og han var faktisk ikke rigtig heldig. Han brugte bare livpotion hele tiden. Kun én gang. Nej, Det var kun én gang. nej, det var ikke. Det var det da. Tja, så siger vi det. Nej. Nå, men Markus har brugt livpotion, og lige pludselig blev han beskyldt for at være en hacker. Nej, du er en hacker. Jeg blev bustet. Har du set den legendary, jeg har fået? Så like, oh my god, hvad vil du gøre? Det skal faktisk. Hvad ville du gøre, hvis jeg lige pludselig fandt en legendary og fangede den? Hvad er chancen for det, Rasmus? Meget lille. Ja, Hvorfor så fanger du bare med en lille Pokéball. lige så stort som at fange en Pokémon, der er mega høj level? Har du prøvet at se et æg, Rasmus? Prøv at se. Det er helt lækker herhenne. Jeg har set det. Tag den. Æg, de er blevet bandet. Eller så er der bandet Jo. æg. Man kan heller ikke skyde med den. Hvorfor kan man ikke? Jeg kan ikke engang samle den op. Og Okay, Pokémon, Folk kom måske til ikke. mig. Få et bedre liv. hvis I joiner mit klan, så har jeg fået et bedre liv. Og så vil vi besejre min rival. Det. Er det ikke mig? Er du din egen rival? Bare klem det, hvad menes. Raptor. Men hvis vi kender flere sådan YouTuber, som du ved, hvad jeg mener, så kan du måske lave sådan SMP, som Pigman. Eller Mig? vi kender flere, hvis vi kender flere, jo. Så forstår jeg, hvad jeg mener. Skal jeg starte en SMP? Nej, det er det, jeg mener. Men bare klart. Hvor langt skal vi det her? Det hele er lækker. Sig Great Ball. Okay, jeg byder bare lige. Det kan jeg ikke. Kan jeg fange den her? Hey Rasmus. Nej, jeg vil ikke fange den. Undskyld. Altså, hvis du byder lige nu, så kan du købe en 10 Great Ball. Det synes jeg næsten er lidt snyd. Det er lige mig. Pokéball. Her lægger det meget. Jeg skal væk fra det sted så hurtigt som muligt, men der er så mange Pokémoner. Nu vil jeg sige bare fuck det, og så... Jeg får ikke en 7. Ja! Chimchar udvikler sig, men vent. Er det egentlig ikke level 14, den lige pludselig udvikler sig? Nej, jeg tror, det er level 9. Den er level 14, og den udvikler sig vist nok. Du har taget 16, okay. Eller har jeg ikke holdt øje med levelet? Prøv lige at se, Rasmus. Men så står jeg i vejen, så jeg ikke kan se så meget af udviklingen. Min eget skin står i vejen, så jeg ikke kan se så godt. Det er også bare rigtig genius. Jeg tror, jeg går af med ler. Okay, lad os se, hvor stor den er blevet. Okay, den er blevet pænt tyk. Den udvikler sig i level 14 åbenbart. Ved du godt, den der sådan fighting type? Den jeg har? Ja. Ja, det ved jeg godt. Chimchar var simpelthen den første Pokémon, jeg startede med. Var det det? Altså ikke med... Altså her i Pixelmon var det. Så den første fiction, det var. Ja. Det var også. Det var bare sådan. Et anlæg. Hvem kan få det? Det kan få... hvad skal det? Jeg tror også, det er min ildtype, der er den Og det kan den stærkeste nu her. Prøv lige... Okay, væk fra det her sted, det er lækker. Det kan jeg så heller ikke, så vi prøver bare ham her. Clover. Væk. Jeg giver ikke glo på det. Nej. Hvis jeg bare glor derinde, så kommer jeg ned på flaps. Okay, her 30. Nej, 50. 8 FPS. Bare ved at kigge derhen, så får jeg lav FPS.
Okay, jeg lader det der en reptil. Hey Rasmus, du kan også sælge det CD'er. Sælge CD'er. Du skal jo shop, så du sætter dig. Jeg skal ikke se noget. Du kan købe Masterbox for 250 kroner. Okay, hvis jeg bare skriver webshop. Altså bare på shop. Okay. Okay. Sell, jeg vil gerne sælge CD. Min det er Explosion noget, så... Ej, men det er jo ikke... kunne det ikke stå i det mindste alfabetisk rækkefølge? Min det er nummer 403. Nej, så bad. Nå, så... Det gør jeg off-cam, fordi det er simpelthen spild af tid. Jeg finder rundt i dem her CD'er her. Jeg bare lige på den her Pokémon. Det er lidt skam at se bare altså. Nej. Nå. Men jeg synes rent faktisk det går lidt bedre for mig, men ikke godt nok, fordi min ærgrival har indhentet mig alt for meget. Ja, for meget. Og han er bare heldig. Ja, så ja, jeg er bare heldig. Efter min mening. Altså på den måde man bare lige fanger lige pludselig sådan en højlevel Pokémon. Hvad er det? Jeg er ikke helt sådan syg. Særlig meget sådan, ja, jeg er stadigvæk syg, men ikke særlig meget mere. Okay, Rasmus, hvis du skulle vælge det, hvad vil du så vælge? Hvis du skulle ikke tage Lugia, hvis du ikke kunne vælge Lugia. Så ville det nok være Mew. Mew eller Mewtwo? Mew. Okay. Mew, den er stærkere end Mewtwo. Okay, hvis du skulle vælge, men hvis du ikke måtte vælge Mew eller Lugia, hvem så du vælge? Du gør det alt for svært. Ja. Og nu er det tid til at huske dem på navnen. Du kan bare sige sådan en bageliste der på navnet. Så vil det nok være... Egentlig... oh my god, hvad er det nu, det hedder? Nå, men jeg ved altså, jeg har set filmen, og det handler om, at det rent faktisk er en Pokémon, der ikke... Der stammer fra en drøm, hvis nok. Celebi. Nej, den kommer ikke fra en drøm. Celebi, det er... Men rent faktisk er den med. Den er med i Celebi. Nå, den der... Det er, sådan, er det ikke en mand, den der? Jo, den er også legendarisk, men Celebi gør sådan den der episode, at de ikke slås med eller noget der. Det er lang tid siden, jeg så den. Er det ikke ved... Nå, men jeg ved i hvert fald, det er en drømme-Pokémon. Sådan, det er egentlig en menneske, der bliver til en Pokémon. Han fik Bula Bula. Han fik Bula Bula. Er det ikke sådan en lille dværg, sådan ting, sådan en lille... Nej. Skal jeg tænke, men... Den har 4 ben. 4 ben? Ja, den har 4 ben. Altså en drage? Og Markus, jeg bliver nødt til at TP til dig, fordi jeg laver ikke en dyt, og jeg kan ikke finde nogen som en Pokémoner. Jeg finder masser af Pokémoner. Så please tag imod. Fordi hvis du også gerne vil have min sæson bliver til noget, så har jeg brug for at finde nogle Pokémoner. Det bliver bare sværest. Hvordan Pokémoner bliver sådan noget. Det bliver sværere for hver så i højere det bliver. Hvad er du lige nu? Åh. Nå. Jeg kan lige sidde og stå på den. Nå. Ew. Nej, så går den fra mig. Så er det bare en fight her. Hvem får den først? Den er bare mega hurtig, bare sådan... Nå, hvad? Ja, jeg vandt. Så er det bare det, jeg ikke kan nakke den. Den er alt for stærk. Det er så sjovt. Den er alt for stærk. Rasmus, du kan komme og nakke den. Jeg vil bare ikke have, at du skal have den for at blive stærkere. Ja, den one-shot alle mine Pokémoner. Det er skønt det. Ja. Der er lag. Don't
Jeg runner bare, så er det bare bag. Jeg kunne ikke... Jeg dør til den. Nej, det er lidt. Min Pokémon rider på mig. Så du det? Den redde mig. Det mente, det skal være omvendt. Nej, så... jeg har simpelthen vigtigt. Ja, hvor du bare klog, Markus. Den laveste Pokémon ind i kampen. Det er også bare rigtig klog. Jeg har bare brug for at få noget liv. Og så tipper jeg til dig igen. Fordi her sker der bare ikke en dyt. Jeg er nødt til at korte noget af det her en masse af det ud. Fordi jeg havde bare rendt rundt og forskelligt. Ja, men der er jo ingen Pokémoner. Altså hvis man starter sådan single player, så er der ret faktisk sådan, at efter hvad jeg husker, det er, at der er flere Pokémoner. Der er sådan næsten gangbang af Pokémoner. Og Ja. det er der ikke sådan, hvis du er inde på en server som mig og Markus. Det er fordi, jeg tror faktisk, fordi der er mange. Nej, jeg ved ikke, hvor mange spillere med men... Jeg tror, der er så mange spillere, der nakker for det. Nej, ikke nakker på mig. Nej, men det tror jeg ikke på listen. Ved du godt, hvor mange mennesker, der kan være inde på den her server? Der kan nogenlunde være, hvad skal du mene? 65 inde på den her server kan der være. Og vi er to af dem. Vi er to. Jeg har simpelthen 10. Bare gemmer du lige dernede, Daniel? Damn, Daniel. Det er sådan, du har fået allerede en level 32 Pokémon. Det er Jeg tror, at han er level 61. 61 Ja. og 51. Ja, sgu da. Seriøst, 51. Ja. Det er ikke fair. Det er ikke fair. Jeg sladrer. Jeg synes virkelig ikke, det er fair. Okay, så bruger jeg... Jeg bruger den til sidst, sådan, for der er gået så mange episoder, sådan. Det er ikke fair, jeg gider ikke mere. Jeg quitter nu. Det er sidste Ej, episode. Du kunne da Rasmus. Ikke hvis du er så heldig. Kan du huske den her episode, altså nej, off-cam. Jeg kan huske, at du altid har fået en eller anden level 60 Pokémon bare lige pludselig. Det har du altid fået. Nå, for de andre server. Ja. Det er ikke fair, kan du ikke lade være med det? Jeg kan ikke lade være. Mit held, det spreder bare så godt noget. Jeg er ikke heldig i virkeligheden. Jeg er heldig i spillet. Jo, du har så. Jeg er ikke heldig i verden. Jeg er Ja, ikke heldig i verden. du er heldig i alt. Ja. Hey, Markus, må jeg høre din strategi i Pokémon? Jeg har ikke nogen på endnu. Det tænkte jeg nok. Og jeg har haft strategi, som jeg kom til at... Ja, lidt angrebet ved. Og så var der... Det var med at... ja... Hvorfor du vinder altid hver eneste sæson? Det gør du ikke. Jeg ved aldrig, hvad der sker. Du vinder ikke hver eneste sæson. Jo. Det har du ikke gjort indtil videre i hvert fald. Du har vundet... Jeg skal dræbe Arbok. Det er meget dumt. Der er også en Arbok herinde. Den er 48. Jeg er lige over det. Og her er der nogle Pokémoner. Jeg synes, jeg finder Pokémon starter på. Okay. Prøv at push, brug den på din back. Why? Prøv den på den. Ser det fedt ud med tekstpakken, er det det? Ja, prøv den. Sådan når du er inde i battle. Okay, på. Ej, hvor er det fedt. Så er det bare ærgerligt, at jeg ikke har noget. Så det, jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Nej. Nå ja, jeg har nogle Pokéballs, så ja. Kan jeg komme over på det? Jeg er stadig... nej. Jeg kom til at kæmpe imod en level 25, det har jeg ikke lagt mærke til. Rasmus stag i pixel verden. Nej. Hvad er det? Nej. Hvad er der nej? Hvorfor er der spawner en rollhide herude?
Jeg prøver bare, der er alligevel en lille hus derinde, så jeg tror nok, jeg kan hele den. Kan man ikke? Hvad hvis man hopper oven på sin Pokémon og hopper derop? Har du nogen høj Pokémon overhovedet? Jeg har sådan noget Gyarados lige pludselig. Prøv bare at sidde koordinaten her og spare. Synes det er mega sjovt, det der blomster, men det ligner sådan, oh my god, der er en Charizard der. Så. Pisse irriterende med den der blomster. Sygt det. Mener du det der, hvor man kan se på 2 sider? Nej, blomst. Måske kan man til at vinde over den her egentlig. Hvis min FPS ikke var nede på 5-6, så ville det nok være lidt nemmere. Please, Eevee. Quick attack, meget skader det nu. Det skader ikke så meget. Men jeg tror ikke at satse med det andet. Her for tiden. Okay, det skal ikke one shot. Jeg tror faktisk, at han sender dig. Tackle tager jeg bare her, fordi jeg ved ikke. Nej! Det er helt op til min Magikarp. Magikarp, go Magikarp! Ja, den klarede det! Den steg kun 1 level. Hvor mange fra level 20? Men så, måske kan min Magikarp ikke klare det her. Jeg tvivler meget, men egentlig... Er der helt andet? Det kunne være dejligt. Nej. Min Magikarp nakker en Pokémon uden hjælp. Enten det... Magikarp. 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 Den har altid sådan en mega dyb stemme der i serien. Sådan... Magikarp. Magikarp. Den er altid så slå. Dyb stemme med... Sådan... Jeg fatter ikke... Altså den der Pokémon, der tror man kun i vandet. Hvordan kan de overleve på overfladen? Det aner jeg ikke. Spørg ham, der har opfundet Pokémon. Okay, det er sådan en japan unge. Nej. Det var bare ondt. Det var meget ondt. Ja, japan unge. Hvad er det? Japan. Chinese. Kom nu sådan bare spawn, for du sød. Jeg gider ikke kæmpe imod dig alligevel. Jeg fandt ud af, at han har flere Pokémoner. Så ratio du Nej! Det er noget, der også er i det normale Pokémon, sådan ikke Pixelmon. Det er, hvor man... Okay, vil du kæmpe? Go Magikarp! Jeg kæmper lige mod en eller anden fremmed her. Mig og min Charizard, vi owner bare med det. Vent, vinder min Magikarp? Hvis min Magikarp vinder, så skal jeg give et high five til Markus, ligesom før. Nej, det er værre. Lucario i level 100, det er ikke fair. Jeg kan ikke lide dig. Lucario i level 100? Ja. Level 100, synes jeg, det er sjovt med. Nej, det er Lucario. Level 100. Ja, sådan en stor chance. En Pokémon træner. Hvad level var han i? Hvad? Hvad level var han i? Altså, han har sin Lucario i level 100. Hvad stod der for level, han var i? Og jeg skader den 1%. 1 hour later. Du er der næsten. Jeg tror på dig. Nej, du skal ikke tro på mig, fordi det er spild af tid. Og så er det bare lige det sidste. Nej, du synes det. Please, lad være med at unge mig så meget. Ja. Ej, det er cherry. Nej, så har han den min Pokémon fulde udvikling i level 100. Det er den der modkit. Ja, den har udviklet sig. Ja. Nu skal jeg tage hele mine Pokémon igen. Nej. Det er ret. Det er sådan, at sådan.
Du finder bare sådan et random sted. Bare sådan der hus. Og så han sætter sådan et hele sted inde. Så tager du bare den. Det gør du. Jeg gider ikke. Nå, jeg tror ikke. Nej, jeg vil gerne være med til det, sådan at have det. Vi er Pokémon-træner, vi rejser ud. Ja. Nej, vi rejser ud i det blå. Og verden er så god. Ved du hvad, vi kan ikke synge. Så nu vi kan ikke, du kan. Vi kan ikke. Ja. Fordi jeg vil ikke disse dig, sådan 100p. Så derfor siger vi... Jeg kan se på tiden. Ja, Der er 5 minutter tilbage. 5 minutter tilbage. Så ja. Det er en dårlig idé at gøre det her, som jeg gør lige nu her. Jeg vidste det. Magikarp, og så tager jeg den bare lige... Hvad skal de? Hvad? Hvad skal de? Så meget spændende dit video. En af mine Pokémon er udviklet sig. Nå, Chimchai. Ja. Ja, sådan. Så dør den med det samme. Easy peasy lemon squeezy. Og ja, egentlig bare næste episode, så ved jeg bare, at jeg stoler på min Magikarp nu. Ja, den var lige ved, den nakkede en eller anden Pokémon her. Okay, men det er Charmeleon. Så tror jeg, level 27. Jeg kan ikke engang tage min Magikarp ud, den gider ikke ud, den er alt for træt. Jeg vil ikke dø her. Jeg stoler på den lidt mere, siden den dræbte den der Pokémon, der er i level 25. Jeg vil ikke ud her. Men den er simpelthen ikke mere, hvad kan man sige, tro til sig selv mere. Det er jo, jeg tror på den. Har vi overhovedet en boss på den sæson? Jeg kan ikke ramme den. Den skal... Lad være. Ja, sådan. Synes det er værd med... Okay, det er blomster igen. Synes det er pisseirriterende. Magikarp kan noget. What the heck? Er i et parallelt univers. Og jeg har fundet en random træner. Skal vi også sige hej til ham? Hello, how are you? Hello. Please. Og der bare du skriver en paddle. Jeg ved ikke, om man kan det endnu. På den her server, der er nogen server, hvor man kan. Hej, goddag. Ej. Jeg har kun en. Okay, men jeg... Hvor lang tid er det nu? 2 minutter. Hvad? 2 minutter. 2 minutter, det er godt nok ikke meget. Skal der bare rigtig meget, så skal jeg bare opdage det her. Men i næste episode, så... Nej, om 2 episoder mere, så får jeg min Gyarados. Fordi det tager simpelthen 30 minutter om at få den til at stige 1 level. Og det er level 20, den udvikler sig. Kan jeg lige finde en Pokémon? Det kunne være mega rart. Der vil jeg nok. Please. Jeg er lonely. Der går jeg hen til, fordi der lægger det. Bare ved at kigge derhen. Okay. Okay, 7 fps. 6. Okay, og nu kigger jeg væk, og nu har jeg 30. 50 fps. Okay, Pokémoner. Nej, det kan bare lade være. Please, jeg vil have. Og så damage igen. Nej. Hvis det er en god Pokémon, der kommer nu her, så fanger jeg den. Kan du huske Absalon? Ja, den er dårlig. Ja. Vi spildte på arbejdstid på at få fat på den. Sådan. Vi tog da sådan en syg god Pokémon. Jeg synes bare, den så sej ud egentlig. Sig bare, den skal jeg fange. Den skal fanges. Og så røg den bare ind i Pokédex for evigt og altid. Jeg tror, jeg har Wonderfree. Det tror jeg faktisk ikke. Fordi jeg skulle mene, at du gav den til mig for at træne den på et eller andet tidspunkt. Det kan også være, jeg er ikke sikker. Rasmus, jeg har fundet den der Pokémon Jernfugl Pokémon.
Nå ja, den jeg havde en mega lille en af. Ja. Nå. Og det er simpelthen helt utroligt lille. Okay, Pokémon er mega langsom, men de undviger stadigvæk min... Hvad sker der her? Vi skal snart få en fiskesang, det er meget nemmere, fordi man kan bare bruge fiskesangen på den, og så vil de bare slå os med det samme. Jeg synes det ikke krammer, okay. Der var for fanden slag, jo. Nå, Slutbattle. okay. Jeg skal også lige ind den her battle her. Det kan bare sådan her. Jeg skal nakke den. Please, Magikarp, du er på hjemmebane. Du hopper lige ned i vandet. Please, Magikarp. Jeg stoler på dig. Jeg stoler på dig. Please, du skal ikke lade det ende der. Sådan der. Okay, næste episode her, så kommer jeg simpelthen til at få min Magikarp udviklet til en Gyarados. Jeg ved det. Helt utroligt. Jeg skal bare lige færdig. Jeg skal bare lige dræbe den her Pokémon, så står jeg af. Kom, du har næsten. Nu. Kom, ja. Kom, Charmeleon, kom. I believe in you. Du klarer mig til. Nå, skal vi slutte af, eller hvad? Ja. Vi behøver ikke gøre det sammen. Skal vi gøre det sammen? Ja, det var i hvert fald i dag, den episode. Jeg håber, I nødte den. Husk at subscribe, hvis I vil, og I er ny, og vil gerne se meget. Hvad er der? Nye videoer. Og husk at like, hvis I synes, videoen er fed. Og skriv dejligt kommentar. Tak fordi I så med. Jeg håber, I nød videoen. Og en kommentar vil være meget dejligt at høre noget om, hvad der så sker i jeres dag lige her, eller hvad nu egentlig I har lyst til at skrive. Nå, men det var alt for den tid, jeg havde for i dag, og ses i næste episode, håber jeg. Har det? Så